Je beste vaapjes. Hoi, hoi. Lennie, Anja. Tup, tup. Van tup. Tup, tup. Hey, tup, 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 tup. Zijn er kus afsted? Ja, kus afsted. Sød. Ja, det er dygtigt, jo. Ja, kus. Ja, du er så dygtig, ja, du. Ah, bye-bye, bye-bye. Han er så dygtig, lige dreng. Han er så sød, han har fået noget drik. Ja, det hjælper dig. Det er lige så kærligt, når man får det at drikke. Giv ham lige noget drik.